Og hvad så, onkel? Og tillykke med din fødselsdag. Eller er det hvad så, onkel? Tillykke med din fede fødselsdag, eller? Det kan heller ikke være din fede fødselsdag. Det skal vi i hvert fald ikke diskutere her. Men i hvert fald her, der er lige en fødselsdagshilsen til dig. Nu skal du bare høre. Jeg har en onkel, der gerne vil tabe sig. Så han gik på en slankeklinik, ikke? Der fik han at vide, at der var 3 måneder på, hvordan at han kunne tabe sig. Så ham her, onkel Val, altså onkel Peter her, som der er fødselsdag i dag. Et, hvor han ville tabe sig 10 kilo, og det ville koste ham 1000 kroner. En, hvor han ville tabe sig 20 kilo, som koster ham 2000 kroner. Og endelig en, hvor han ville tabe sig hele 30 kilo, som kostede ham 3000. Men onkel Peter ville gerne prøve den til 1000 kroner. Hvorpå han fik at vide, at han skulle bare gå ind i rum nummer 1. Da han kommer ind, sad der en smuk og slank dame med et skilt, hvor der stod: når du fanger mig, må du bolde mig. Det må egentlig næsten være Sandra Day, der har skrevet sådan et citat. Og så kunne det nok være, at onkel Peter han begyndte at løbe efter hende. Og efter lang tid, så fangede onkel Peter der også hende. Hvor han så fik lov til at bolde hende. Da han bagefter blev vejet, havde han godt nok tabt sig 10 kilo. Hvorefter onkel Peter så tænkte, det var vel nok en rar måde at tabe sig på. Så det ville han prøve igen. Onkel Peter han sagde, at han gerne ville ofre 2000 på at tabe 20 kilo. Så han bad om at få prøverum nummer 2, hvor han kunne tabe sig 20 kilo for 2000. Da han kom ind i rummet, så er der det mest sportige, flotte supermodel. Og hun havde også et skilt, hvorpå der stod: når du fanger mig, må du bolde mig. Så han løb og løb. Langt og længe fangede han hende. Og så boldede han hende. Det var jo for godt til at være sandt. Så onkel Peter ville prøve rum nummer 3. Hvor han også kunne tabe sig hele 30 kilo for 3000. Da han kommer ind i rum nummer 3, står der en stor gorilla med skilt, hvor der står: når jeg fanger dig, så vil jeg bolde dig. Så onkel Peter han løb og løb. Og gorillaen den fangede ham. Så var der banan. Tillykke med fødselsdagen, onkel.